Næste rytter på banen starter nummer 31, Katja Andersen på Marcel. Start nummer 32, Henriette Bedsted på Halborgens Comboy, Bedsholdt til klar. Og Cassette er en mørkbrun hing, som efter Casino er den er opdrettet af Margrethe Richte. Den er min overbevisning, så står den på min linje. Det er klart, det skal. Hold kæft, den er god. Ja,